Opgave 7b. Vi skal måle afstanden A fra sigtestedet til genstanden. Og så skal vi måle højden H, altså hvilken højde vinkelmåleren holdes i. Så skal vi måle vinklen V mellem vandret og sigtelinjen til genstandens top. Og det vi så skal beregne, det er højden af genstanden. Først så har vi vores træ, som vi gerne vil finde højden af. Så har vi jorden. Det er den her. Græs. Og så har vi mig. Der står her med vinkelmåleren, med mit øje. Ja, vinkelmåleren. Og kigger op på træet. Og kigger op på trætoppen. Der. Det gør så, at vi får en trekant, som gør, at vi kan regne ud, hvor højt træet er. Men vi ved, at jeg er 1,55 fra mit øje og til jorden. Så vi har også en linje her. En vandret linje. Fordi det er der, vores vinkel går fra. Så har vi en vinkel på 90 her. Det ved vi. Og på vinkelmåleren viser den os, at vi har en vinkel på 35. Så vi skal finde denne her vinkel. Og vi ved, at vi har 15 meter fra træet og til mig. Så vi har også en side. Så vi har to vinkler. Vi skal finde en. Og vi har en side. Ved hjælp af det vil vi finde, hvor højt træet er. For at vi skal finde den her vinkel, så tager vi vinkel som er en trekant, som er 180 grader. Og minus med de to vinkler, vi har, som er 90 og 35. Og finder ud af, at det er 55 grader. Så vinklen her er 55 grader. For at finde højden af det her stykke, kan vi bruge sinusrelationen, da vi har en vinkel og et sidevinkelstykke. Så bruger vi sinusrelationen, som hedder lille a over sinus til a, lige med lille b over sinus til b. Og så sætter vi tallene ind, som er a, lille a over sinus til 35, med 155 over sinus til 55. Og så vil vi isolere a ved at sige, a er lig med 155 over sinus til 55 gange med sinus til 35. Det tager vi så på lommeregneren og finder ud af er 108,53. Så skal vi finde ud af træets højde, som er Sissels højde plus den højde, vi lige har fundet ud af, og det gør vi ved at sige 108,53 plus 155, og det giver 263,53 cm. Så vores træ er så højt.